Der sidder stadigvæk folk ved symaskinerne. Det er sådan, man syr sejl i dag stadigvæk. Der er ikke nogen tvivl om, at det at bygge et sejl, det er stadigvæk et håndværk. Det er et håndværk, han har sagt, ligesom det blev gjort for år tilbage. Det er klart, der er nogle maskiner, og der er noget værktøj og sådan noget, der bliver opdateret. Men selve håndværket, det er stadigvæk det gode gamle håndværk, der skal til for at bygge et godt sejl. Så er det klart, at der er nogle maskiner, der kan bygge nogle laminatsejl og sådan nogle ting og sager i dag. Men håndværket, det er stadigvæk i højsæde, når man taler kvalitet af sejl. Jamen, et EPEX-sejl, det er et laminatsejl, som bliver bygget ind i den her afdeling, som er vores ypperste produkt. Et produkt, som vi er utrolig stolte af, og et produkt, som vi bygger anderledes end alle andre. Vi bygger et EPEX-sejl med vakuum og med tryk og med varme, således at man undgår delamineringsrisikoen. I hvert fald bliver den minimeret betydeligt, fordi man trækker simpelthen alt det luft, der ligger imellem filmlagene ud, og så er risikoen for delaminering væsentligt reduceret. Så det er et sejl, vi er rigtig stolte af. Og hvem køber så det her sejl? Jamen til at starte med var det jo rent faktisk meget ofte kapsejlerne, der købte sådan en sejl her. Men vi mærker jo tydeligt, at vi bevæger os over i, at det også er cruising-sejlerne, der køber et sejl, som bliver bygget på den her måde. Der er jo rigtig, rigtig mange forskellige materialer, man kan putte ind i sådan et sejl som det her. Og nu ser vi maskinen, der kører rundt her og lægger trådene ud på den måde, som designerne har sagt, at det skal lægges ud for at dele belastning og vægtbesparelse ind i de rigtige områder. Så hvor meget udgør det her i jeres omsætning eller antal, eller hvad kan man sige, EPEX? Jamen altså, vi bygger cirka halvdelen af de sejl, vi bygger i dag, den bygger vi faktisk i EPEX. Så det er helt klart et stigende marked. Selvom det er et af jeres dyreste produkter? Ja, jamen, det er igen, som jeg har nævnt tidligere, meget tydeligt, at folk ønsker at investere lidt mere i deres sejl for at få den optimale sejlglæde ud af deres båd. Altså sejl, det er jo motoren i båden, så derfor så er det jo et af de steder, hvor man nok ikke skal spare allermest. Hvad er det konkret, der gør det så stærkt? Altså hvis vi kigger på det her, vi kan se, der er nogle tråde her. Altså, ja. Men det er helt klart, det der gør det stærkt, det er jo punkt 1, den måde man lægger trådene på. Og som I kan se på de her tråde, så ligger de jo på kryds og på tværs. De ligger ikke på nogen måde tilfældigt. Det er noget, som vores designafdeling har fundet ud af, at det er sådan her, de skal ligge på at give sejl de optimale betingelser for at løse den opgave, som det bliver bygget til. Og der er det jo vigtigt for mig at understrege, at der er jo ikke to sejl, der er ens stort set. Alle sejl bliver bygget one-off, således at det passer præcis til den båd, at det skal sættes på. Jamen det vi sidder med her, det er et sejl til en helt ny Hanse 385, som vi lige har bygget til den nye ejer, som skal have sin nye båd. Og tendensen er, at dem der køber sig en dyr båd, de er også mere parat til at købe sig et lidt bedre sejl og et lidt dyrere sejl. Men hvad er det her sejl kan i forhold til almindelig Dacron? Jamen det her sejl, det er et meget mere formstabilt sejl. Det betyder selvfølgelig, at båden den krænger mindre, end den gør med et almindeligt Dacron-sejl. Lige så snart det i hvert fald har sejlet nogle sømil, så holder det her sin formstabilitet væsentligt længere.